Well, boys, jeg er sgu ked af at sige det, men jeg giver op. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden KRAUSETHECHECKOUT, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Velkommen til endnu en video her på kanalen, mine damer og herrer, hvor jeg i dag skal tage jer på en lidt depressiv tur. Rejse, om man vil. Jeg selv er ikke videoen godt, det kan jeg godt fornemme. I dag skal vi snakke Food Champions. Yay! For det var bare så fantastisk godt. Det var ja, jeg skal lave recap. Jeg skal lave recap af... Well, det får jeg se i hvert fald. Vi kan starte med lige at tage kig på holdet. Jeg brugte dyrkeligt det her, boys. 4-3-2-1. Det er den perfekte formation. Det hele, det kører. Vi bruger selvfølgelig Alisson van Dijk, som altid... At tale selvfølgelig, der blev opgraderet på højre bakken. Perfekt. Vi kører en Skriniar på centerbakken sammen med Nuno Mancini på venstre bakken. Så godt ud i forsvaret. Decent. God pace all around. Jeg kan lide det. Og på midtbanen har vi selvfølgelig Petit. Jeg har brugt dem tidligere. Vi har ham på midtbanen her den her gang. Kanon CM. Vi har der Xabi Alonso på den højre midtbane. Højre central midtbane der. Team of the Year icon selvfølgelig igen. Fantastisk icon. Så har vi altså Martin Ødegaard Player of the Month. Får jeg egentlig først. Det skal lige siges, altså det er det sjovt nok holdet, jeg har brugt til Champions, for Champions-kampen, hvis I ikke var klar over det. Ja, og de her spillere, altså de her, eller hvad hedder, undskyld, de her kaut, brugte jeg altså faktisk først hans hero-kort, brugte jeg i stedet for Martin Ødegaard ham. Jeg havde ham på lån, da jeg så løb tør for lånekampen med ham, så satte jeg Martin Ødegaard ind. Og så op foran, brother, hvordan kan det overhovedet slå fejl? Du har den upgraded Isak op foran solo-striker, der kører deroppe, og så har du selvfølgelig Mbappé som altid. Kan nogen spiller at have på venstre center forwarden der, og så kører jeg så den her gang med Di Natale. Jeg fik ham jo min hero player pick, og jeg brugte ham før. Fantastisk spiller, smed ham ind, og så holdet her ser jo godt ud. Jeg tænker også, fordi det er sgu kvalde til VL i den her weekend her, der gør det på 5 kampe, hvilket ikke er, altså det er jo ikke fordi det, altså man kan, det er højt, altså, man gør det på 4 kampe, så det er ikke fordi det er sådan noget, wow, sindssygt eller noget, men i forhold til at jeg nogle gange har siddet i den aller sidste kamp, og skulle vinde den for at kvalde mig, så var det virkelig godt, så jeg tænkte, der var bare høje forventninger, vi kører det her, holdet, det er så fantastisk ud, det hele kører der styr på det, det bliver en sindssyg weekend det her, troede jeg, og hvis vi tager et kig på highlights det her, så vil jeg også se hvorfor jeg også, mens jeg spillede, vil komme til at tro det, fordi vi starter ud med den allerførste kamp. Det her er den allerførste kamp, jeg spiller. Foran 1-0 hurtigt, Xabi Alonso på straffespark, kanon. Så kommer vi også på 2-0 senere hen. Atal får bolden her. Di Natale lægger den ind til Isak. Stille og roligt 2-0. Det kører det her. Vi får altså vores første rage quit, og vi er på 1-0. Let's go. Næste kamp lige bagefter. Vi fortsætter. Ødegaard finder Mbappé. God rolledning i dybden til Alexander Isak. Som, jeg ved ikke helt præcis, hvad der skete der, men Di Natale, han samler op på bolden, stille og roligt driblinger ind i feltet, gør det til 2-0, okay, here we go, undskyld, 1-0 hedder det, eller 1-0, men ja, vi fortsætter her, Nuno Mancini finder Ødegaard, finder Petit, finder Xabi Alonso, finder Di Natale, dobbelt målscore foran 2-0, oh yeah, og det var ikke nok for den gode gamle Di Natale, han vil have sit hat-trick, så det får han da selvfølgelig, Isak finder ham der, what a fucking finish. Vanvittig afslutning. Han lige fik smækket ind der, Di Natale, og så var det altså 3-0 til os. Lukket og slukket, tænkte man. Men nej, min modstander, han ville gerne lige score med Johan Cruyff, som er et sindssygt icon. Så det blev så 3-1. Det skulle faktisk blive endnu tættere, end jeg troede. Jeg smed bolden væk ned i Erfeldt. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver. Chris Bang gør det til 3-2. Og så sådan, shit. Det er skidt, det her. Vi må heller ikke op og score et mål til, så igen er det Di Natale den her gang. Der er oplæggeren. Oplæggerens rolle. Lille fin finte. Lægger den ind til Isak. 4-2. Stille og roligt. Kampen slutter 4-2. Vi er på 2-0 nu i record. Okay, det ser godt ud det her. Vi fortsætter. Tredje kamp. Isak driblinger ind i feltet. Finder Mbappé. Finder Di Natale inden foran, som igen har fundet målstøvlerne frem. Kommer foran 1-0. Desværre var det ikke i lang tid, vi var foran. Min modstander udligner kort tid efter på straffespark. Jaya Touré gør det til 1-1, og så måtte vi lige skrue bisen på her. Kvarter senere ind i kampen skulle vi. Ødegaard finder altså Xabi Alonso her. Di Natale igen
Han var vanvittig den her weekend, Di Natale. I hvert fald i forse. Men ja, min modstander, han havde ikke givet op endnu. Fortsætter her. Kommer alt for nemt igennem. Godt spillet. 2-2 bliver det der. Der er ikke så meget at gøre ved det. Vi fortsætter, jeg skiftede Ginola ind i halvlejen. Det skulle ikke gå lang tid før han blev involveret i noget. I hvert fald her er det Mbappé. Lægger han ind til Di Natale der igen. Di Natale skruer ind. Ja, han var sindssyg. Og Atal den her gang fortsætter ud på kanten. Hvem finder vi her? Der finder vi altså Ginola, som gør det til 4-2. Min modstander, Rage Quitter. 2 ud af 3 Rage Quitters. Vi er på 3-0. Okay, det kører det her. Fantastisk weekend og sådan noget der. Yes. Vi møder den fjerde modstander her. Fjerde kamp er vi altså inde i. Han pace abuser med Mbappé. Green timer den. Stille og roligt. 1-0. Okay, shit. Vi er humbled her, boys. Nej, selvfølgelig er vi ikke det. Fordi det er fucking Krausinator. Der spiller her. Mbaps. Vanvittigt. Power shot. Low corner. Low far corner. Og så vinder jeg så bolden her. Højt op på banen. Finder Di Natale. Lidt held skal vi da også have med. Men vi tager det selvfølgelig. Vi bliver meget heldige. Det var et super heldigt mål. Men det stopper selvfølgelig ikke. Og vi fortsætter Isak den her gang. Finder Dirk Kuyt. Finder Mbappé i dybden. Prøver at chip keeps. Og igen er vi meget heldige. Vi er virkelig heldige her. Ja, vi er meget heldige. Men vi får det tredje ud af det fjerde Rage Quit. Vi er på 4-0. Og vi stopper ikke her. Vi er inde i femte kamp. Den her gang. Di Natale. Oh my god, han gør det igen. He did it again. Dirty fucking bastard. 4 ud af 5 Rage Quits, brother. Og i den sjette kamp, jeg går ind i well. Så kommer vi til at møde en modstander. Som er en af de gode folk derude. Shoutout til min modstander her. Hvem end du er. Vi er på 6-0. Vi har legit fået 4 rage quits, altså free win. Og så fik vi endnu et win også, hvor jeg egentlig spillede rimelig godt. Jeg tænkte, vi er fucking på nu. Vi er på 6-0, bro. Det bliver en god weekend. Jeg ved godt, det ikke. Selvfølgelig skal man tage en kamp på et tidspunkt, men jeg tænkte, jeg kan logisk slå min rekord. Virkelig på det tidspunkt, tænkte jeg kan slå min rekord. Jeg kvalificerede mig til Food Champions easily. Jeg er på 6-0. Har spillet godt 4 rage quits. Altså, det kører det her. Og så kommer jeg så ind i den syvende kamp. Det er den syvende kamp, jeg ser det her. Det skulle vise sig at være en meget svær kamp end nogle af de andre. Var blevet. Vi kommer faktisk bagud 1-0, men vi laver selvfølgelig comebacket. Kommer på 2-1. Okay, here we go. Min modstander, han giver dog ikke op tidligt inden i anden halvleg det her. Det er alt for hurtigt, jeg giver et mål væk, men Mason Mount knaller den simpelthen bare ved krogen. Godt sparket ind. Han vil gerne knalde mig. Wait, what? Anyways, han fortsætter med at lave nogle lækkerier ude på kanten der. Kommer ind i feltet. Alt for nemt. Alt for nemt. Og så er det Danjuma. Danjuma er alle spillere. Der kommer han foran min modstander på 3-2, for fuck's sake. Men vi giver selvfølgelig ikke op. Di Natale igen. Lækre aflevering, vi sætter sammen her. Vi har skiftet Ginola ind igen. Den her gang gør han det til 3-3. Vi går i forlænget spilletid, så skulle vi så være en meget lige kamp generelt det her. Men Mason Mount, han gør det igen. Laver den lækre finte, der altid fungerer ind i feltet. Jeg bliver tydeligvis sur. Jeg ved ikke hvad, jeg går ind på fucking alle mulige andre ting, som jeg ikke skal. Men under kampen, hvad fanden foregår der? Min modstander kom på 4-3, han kom også på 5-3, og så var der lukket og sluppet. Og det var egentlig en kamp igen, hvor jeg sidder og føler, jeg kunne så godt have vundet den her kamp, bro. Jeg kunne så godt have vundet den her kamp her. Men det, sådan skulle det ikke være. Min modstander kom faktisk på 6-3. Altså, ja, det var lidt skidt. Det var meget skidt. Så vi taber vores første kamp 6-1. Igen en kamp, jeg tænkte, det var så tæt. Altså, og så vinder han bare 6-3 forlænget. What the fuck, altså. Og vi fortsætter ind i den næste kamp her. Jeg er på 6-1 her. Det er min 8. kamp nu. Og igen møder vi bare modstander, hvor, ja, og det er nu, I kommer til at se, hvad jeg snakkede om med, at det her, det så skulle blive en shit weekend. Fordi en ting er, at jeg var godt kvaldet, var på 6-0, havde et hold, hvor det bare kørt. Og så skulle man jo tro, at det skulle blive en god weekend. Og så sker der legit bare det, at jeg får det største kollaps ever, jeg nogensinde har set. Jeg gik legit som sagt 6-0. Taber 2 kampe efter det, hvor den ene var lidt tæt, den anden der, ja, og i, ja, der går det bare galt, og I kan se det her. Kamp efter kamp kommer jeg hurtigt bagud. Altså, jeg kan ikke engang starte, og min modstander går bare igennem mit forsvar. Og jeg, i alle de her kampe, vi kommer til at se, langt de fleste i hvert fald. Jeg ved faktisk ikke, om der var en eneste kamp efter det her. Måske med undtagelsen af 1 eller 2. Efter de første 8 kampe, så resten af de resterende 12, det var, jeg vil næsten sige mindst 9, måske 10 af dem, jeg faktisk bare rage-quittede. Så ja, det gik, som I kan se, fucking elendigt. I kommer til at se det, I kan se det på highlights. Nu kører de bare. Nu har jeg selvfølgelig kommenteret over det først. Det var lige for at skabe noget spænding nu. Noget hype. Nu kan I se, hvorfor at, ja, jeg er oprigtigt bare på punkter, hvor
Ja, jeg ramte bunden med Food Champions. Jeg har aldrig nogensinde haft en så elendig weekend, som jeg havde her. Og det var vildt. Altså fordi igen, efter jeg tabte de der to kampe i streg, hvor jeg havde en, der havde gået 6-0, altså gået 6-2, der var jeg sådan, okay, nu tager vi en pause. Der stoppede jeg. Jeg stoppede med at spille der. Jeg var sådan, jeg ved, hvad der sker, hvis jeg bliver med at spille. Jeg tager kamp efter kamp, så jeg tænkte, nej, mit new day, vi resetter. Og så kunne I bare se, at det gik bare galt. Kamp efter kamp efter kamp. Den her kamp har jeg så taget med, fordi jeg vinder rent faktisk den her kamp her. Og jeg kan ikke huske, hvad min rig er på det her tidspunkt. Jeg tror, jeg er sådan 6-4 eller 6-5 eller noget i den stil, hvor jeg så vinder den her kamp her. Kommer på igen 7-4, 7-5, når jeg siger. Jeg har lyst til at sige, at det var 7-5, jeg kom op på. Så igen, gået fra 6-0 til 7-5. Det, altså, jeg gået fra 6-0 til, at jeg basically vandt 1 og tabte 5. Altså, de første 6 kampe, 100% win rate. Næste 6 kampe, hvad sparer den win rate til? 15% eller sådan noget. Ja, det er fucking elendigt. Det er vanvittigt elendigt. Det her, den her weekend her, hvad jeg oplevede, og vi vinder heldigvis den her kamp her, vi smadrer faktisk med modstander, hvilket var super dejligt, men jeg vil sige det med det samme. Det var ikke et vendepunkt. Jeg troede, det ville være et vendepunkt, det her. Nej, det var det ikke. Det var ikke et vendepunkt. Det var pis. Det var rent skal pis. Det var pis elendigt. Det var noget lort. Og jeg ender faktisk med, hvis jeg ikke husker helt forkert, så går jeg 8-12. Jeg gik 8-12. Det er den værste Food Champions record, jeg nogensinde har fået. Jeg skal huske på, at i det her FIFA her, har jeg spillet med værre hold, vil jeg sige. Jeg ved selvfølgelig også godt, da jeg havde et værre hold, et dårligere hold, der mødte jeg også dårligere hold. Jeg mødte også spillere, der havde altså ikke lige så gode spillere, som folk har nu. Men stadig var jeg var så optimistisk omkring det hold, at det gik så godt. Jeg havde sådan en god start på weekenden. Igen, jeg sad literally og tænkte, jeg kan gå hen og slå min rekord her. Min rekord, som igen er på 12 eller 13 wins. Jeg mener, det er 12 wins. Altså, jeg kan smadre en rekord. Jeg kan få de 13 wins, og måske endnu mere end det. Og så går jeg legit hen og bare kollapser fuldstændig. Alt går galt. Altså, jeg har IA imod mig 90'erne siden. Det kender vi alle sammen godt til. Det kan ske, sådan at det ikke er vildt det mål. Prøv at se det fucking mål, det er. Jeg kommer foran 1-0, 2-1, 3-2. Det hele den kamp, jeg kommer foran hele tiden. Min modstander udligner bare lige bagefter igen. På det mest bullshit fucking mål ever. Og han ender med at vinde kampen her 4-3 på det mål, som jeg siger, hey igen. Hvad skal man gøre? Forsvar det fuldstændigt, han kan bare spille sig igennem alligevel. Så det var virkelig en weekend her, hvor legit alt gik galt. EA var imod mig. Jeg spillede dårligt. Jeg havde en dårlig attitude, lige snart jeg kom bagud 1-0. Selv når, ikke engang før, lige snart jeg gik ind i kampen, sådan lidt, jeg tror ikke, jeg kan vinde den kamp her. Altså jeg havde dårligt mindset, dårlig attitude, alt gik galt. Og så vil jeg også bare sige, at jeg møder også bare flere og flere spillere, der oprigtigt bare har bedre hold. Så det der sker, det er, at jeg gik som sagt, ja, jeg gik fucking, jeg gik sgu 8-12. Jeg fik ikke engang nok wins til de der, altså de der 9, klassiske 9 wins. Så, ja, det var meget, meget skuffende. En meget, meget skuffende weekend. På alle mulige punkter, specielt igen, over lige det her. Jeg gik 6-0. Så på de sidste 14 kampe, gik jeg 2-12. Men de sidste 14 kampe, der vandt jeg 2 kampe. Jeg vandt 2 af mine sidste 14 kampe. Det er en ualmindelig dårlig win streak, eller win rate hedder det. Og det værste af hele, jeg tror faktisk, en af de wins, som jeg fik, en af de 2 wins, jeg fik i de sidste 14 kampe, den så I der, den er, jeg vandt som 7-0. Og jeg har lyst til at sige, den anden var et free win, uden at være helt sikker, men det mente jeg faktisk, at det var. Det er lidt skidt, ikke? Så det har været 1 ud af 13 wins, jeg faktisk fik. Ja, så anyways, jeg var fucking pissed. Altså legit, jeg var så nede af den her weekend. Jeg tænkte, jeg ved ikke, hvad fanden skal der ske. Altså legit, som jeg siger, jeg giver op. Altså, er det overhovedet worth? Fordi igen, problemet, mit største problem nu med Food Champions er også bare, at jeg møder legit bare spillere, der bare har, alle har bare Jorginho, og så har de Cafu, de har Roberto Carlos, whatever. De har godt forsvar, så op foran, altså hvis de ikke har Krøyven, så har de bare en anden fucking sindssyge striker, der koster flere mil, som jeg ikke har. Så det er svært at følge med, VPT. Det er svært at, altså jeg gør det selvfølgelig lidt meget for at følge med, det ved jeg godt, men det er frustrerende et eller andet sted. Det er lidt ærgerligt. Og der skete så desværre også det, og det kan I så se på klippet her. Jeg kommer med en fejl til at trykke kryds, så jeg laver lidt min playerpicks med det samme.
Jeg fik Douglas Luiz, hvilket faktisk var fucking godt. Og jeg fik Osimhen, hvilket faktisk var fucking godt. Jeg er rimelig sikker på, at det faktisk var to af de bedste spillere, du kunne få. Jeg tror, der var sådan tre okay spillere i alt, og jeg fik to af dem. Osimhen og ja, hvad fanden hedder han ham? Douglas Luiz. Så igen, det var ikke særlig godt. Jeg åbnede også pakkerne med samme bag, så nu er jeg sådan, nej, fuck, jeg skal bare lave rewards live her i stedet for. Altså, fordi igen, jeg kom til at lave det en fejl. Den første pakke, I kan se, jeg fik ikke engang noget godt, og i den anden pakke fik jeg så Verratti, som var okay, I guess. Men jeg kom til at, lige snart jeg var færdig med at spille Full Champions, jeg var bare pissed. Jeg skulle bare kryds, kom til at lave mit player pick, så der kommer ikke nogen rewards video. Eller ikke, at der var noget værd at se anyways, fordi det var ikke særlig gode rewards, jeg fik. Og som jeg også kan se her, selv de rewards, jeg fik, var igen Douglas Luiz også, men rimelig decent, men der var ikke noget værd at vise. Så alt i alt, shit weekend. Det var noget pis på alle mulige fronter. Så ja, damer og herrer, det var det for den her for Champions League. I'm so sorry. Det var så shit. Sådan oprigtigt. Det var virkelig, virkelig skuffet. Så ja. Jeg kan sige, damer og herrer, tak for at sammen. Det var selvfølgelig en fornøjelse som altid. Jeg håber, jeg kan bringe jer noget mere sådan positivt content. Næste gang, don't worry. Næste video kommer ud. Det bliver positivt, det bliver godt. Vi glæder os. Så bare rolig. Det skal nok blive godt. I promise you. Måske en draft challenge. Lad os nu se. Men i hvert fald dem her, der vil jeg gerne sige tak for at se med alle sammen. Peace out.